Hvis nu I vinker over til dem, så kan være, de vinker til os. Velkommen derovre på den anden side. Kan I høre os derovre? Ja, sådan. Så vinker vi over til dem. Husk at gå derover og støtte det store arrangement med at købe lidt koldt fad eller en sodavand. Men det er godt, I er kommet. Har vi skipperen René, han er her. Velkommen til, René. Jo, tak. Og I har et motto, der hedder MS Muggert 3, klar til en dukkert. Ja, men vi har sådan nogle gamle nogen over os, der går og bygger lidt både en gang imellem. Ja. Men de er ikke rigtig fundet på noget nyt til i år, så vi er nødt til at tage den gamle i brug igen. Den er bundsolid, lav af træ. Ja, og det er en muggert. Den stormer sig på, når man rammer vandet. Men nu er I vant til at lave service på båden. I kunne måske godt næste år finde på en lille finurlig ting. Jamen, vores træner, han siger, han har fundet på noget til næste år. Men han vil ikke afsløre, hvad det er endnu. Hvem har vi med i båden i dag, René? Vi har Rune og Christian Krog og Mikkel, som gerne vil have, at vi siger, at han er ude på Schaft der. Men jeg ved ikke rigtigt. Han er den eneste, der tør derude fra. Men det er nok også godt, de andre ikke kommer med, for så søger båden med det samme i hvert fald. Okay, men den tredje gang er lykkens gang. Vi giver en hånd til Marineschaft Service, MS Muggert 3, klar til en dukkert. Vi er klar lige om et øjeblik. Og det er de største folk ude for Hirtshals Boldklub CS6, der skubber på, så det kan ikke gå helt galt. Og der er 6 mand klar. Det er en meget, meget speciel over den der. Lad de prøve at få en herud. De kan prøve at se den. Må de prøve at låne sådan over der. Jeg lige vil vise ud til publikum. Den er her. Den ser sådan her ud. En meget speciel over, de har med. Den er her. Den er også hjemmelavet af træ. Sådan. Og jeg tror, det er de 2 yngste, de har sat allerforrest i båden. Det er lærlingen, eller hvad? Ja. Og I er blevet sat ud. I har gjort det frivilligt stille der, ikke også? Ja. Det har I. Der er nogen, der skal. Du er ikke bange for at blive våd, vel? Nej. Godt. Jamen, så var ikke så længe for, at det blev ringet med klokken. 4 mand klar, og 6 der skubber på. Marineschaft Service her fra Hirtshals er klar. MS Muggert 3 klar til en dukkert. Der bliver ringet med klokken, og så tæller tiden. Og vi får dem i vandet. Det ser godt ud. Ja, de blev våde, de 2. Men det var de ikke ked af. Og så skal der padles. Det er flot, det der. Det ser rigtig godt ud. Øj, nu sker der noget. Stå stille i båden. Der er gået 20 sekunder. MS Muggert, Marineschaft Service her fra Hirtshals. Godt på vej derud af. Er med for 3. gang. Og i år siger de, det lykkes. Det startede godt. Nu ser det ud som om, at der er nogle kræfter, der er ved at slæbe op. Der er gået 41 sekunder. Det er en røg førstepladsen. Der er mulighed for en anden plads. Kom så, Gubi! Kom så, Gubi, bliver der sagt. Og der bliver så på tø.